Altså, jeg vil nok vælge sådan en her, normalt. Det er nok noget af det værste. 3, 2, 1. Hej, jeg hedder Albert, og jeg spiller Philip i klassen. Jeg hedder Signe, og jeg spiller Vera i klassen. I klassen går vi mega meget ved klimaet. Jeg ved okay meget om klimaet, og Albert ved ikke så meget, så derfor har jeg udfordret ham til at købe ind til en klimavenlig burger. Så lad os komme ind. Lad os finde en bøf. Altså, jeg vil nok vælge sådan en her, normalt. Altså, nu vil jeg sige, kør, de er jo ikke særlig gode for miljøet. Så det er måske ikke lige det bedste, vi kan få. Det er nok noget af det værste. Hvad skal jeg så vælge? Svampene er her. De er rigtig gode kødstatninger. Okay. Så lad os tage dem. Yes, iceberg. Økologisk rapsolie. Ej, jeg er så sygt meget lyst til bacon. Ingen bacon. Vi må overleve uden. Jo mindre kød, jo bedre. Så må jeg sikkert ikke engang få ketchup. Altså, ketchup, det gør altså ikke noget. Det kan vi godt tage ned i kurven. Perfekt. Så tror jeg også, vi vil være klar. Det er faktisk nogle ret gode ting, vi har samlet sammen. Nu har vi købt ind, og Albert han var faktisk bedre, end jeg troede. Altså, hvis du lige får det lært, så tror jeg faktisk, du kan blive en rigtig god klimakosse. Ja. Jeg synes, det var lidt svært i starten, men det var fedt, at jeg lige lærte lidt om det. Og så hvordan man handlede klimavenligt. Så nu skal vi bare hjem og lave nogle burger, så glæder mig til at smage. Yes. Nu er vi kommet tilbage efter at handle ind, så nu skal vi bare samle burger. Nå, men skal vi tage en bid? Det kan vi da godt. Okay, 3, 2, 1. Jeg har den der saft og det der svampe ud over det hele. Det smager virkelig godt. Det var vores klima... Op her. Ja. Okay. Det var vores klimavenlige burger, og jeg håber, at Albert lærte mere om klimaet og om, hvordan man kan passe på det. Og hvis I har lyst til at se mere til os fra klassen, så kan I gå ind på DRTV. Har du smagt? Nej, det er fordi, jeg tager så små bidder.